Når man ankommer til transformerstationen, kontrollerer stationens adresse, transformers ID og stamdata. Hos Verdo måler vi altid for vand, relativ fugtighed og temperatur i olien, mens vi udtager gas- og olieprøver. Det er vigtigt, at ventil og prøvestus er skyllet helt igennem for slam og fugt, inden olieprøven udtages. Derfor måles fugtigheden i olien, mens olien løber gennem analyseslangerne. Først når fugtighedsniveauet er tilfredsstillende, fyldes prøveflaske og sprøjte. Alle data noteres i laboratorierapporten. Flaske og sprøjte mærkes med stations- og transformerdata, inden de sendes til analyse på laboratoriet. På laboratoriet registreres prøverne, og arbejdet med at analysere dem kan begynde. Vi følger nogle af processerne med at analysere olieprøverne. De vigtigste måleparametre for at vurdere transformerens tilstand er gennemslagsspænding, overfladespænding, syretal, tabsfaktor, vand i olien, vand i papir, inhibitor og korrosiv svovl. Laboratorieanalyserne udføres altid efter standarderne IEC 60422 og IEC 60567. Verdo ønsker altid at levere den bedste kvalitet.